Ja, endnu en gang går der altså kun 3 dage før en ny episode af Kongerne af Premier League er udkommet, og jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvor lang tid jeg kan holde den her streak her. I hvert fald, jeg vil rigtig gerne forsøge at gøre det så lang tid som muligt, selvfølgelig. Så ja, og igen, jeg så rigtig mange af jeres rigtig sjove kommentarer sidste episode, der var sådan, haha, nu går der sikkert 15 dage, nu går der sikkert et halvt år. I er simpelthen så sjove alle sammen. Men spøj til side, lad os selvfølgelig bare hoppe straight ind i det, som vi kan se her. Vi har altså vores næste kamp, som vi sluttede ved sidste episode også, hvor vi skal møde Villarreal i semifinalen i den her, hvad hedder det, pre-season friendly tournament, hvad end man kalder den. Og der var også nogle spørgsmål, jeg stillede sidste episode, blandt andet det her udopstegn, hvad det betød. Man kan så sige, at der var rigtig mange af jer, der svarede på det, men jeg fandt faktisk selv ud af det senere i episoden. Det ved jeg selvfølgelig nok godt, at der var mange af jer, I skrev kommentaren, lige så snart I så, at jeg spurgte om det. Så derfor ja, nåede I ikke at se, at jeg faktisk sagde, at jeg fandt ud af det. Så det er fint nok, men tak for hjælpen i hvert fald. Man kan jo så sige, at det var nok derfor, at Pulisic ikke spillede så godt i sidste kamp, hvor det var, han var inde i første halvleg. Så der skal selvfølgelig ske nogle anderledes ting der. Jeg ved, at Havertz var jo glad for at have op foran, og han kan sagtens spille den position også. Så han er måske lidt mere oplagt at smide op i stedet for Pulisic, og så skulle man måske have en Ziyech på offensiv midt, som... Hvad kan jeg sige, den almindelige formation, jeg tænker, at det her i hvert fald bliver sådan det, vi kører med sådan hovedsageligt fremover i hvert fald. Men nok om det, vi skal altså have sat en holdopstilling her frem mod kampen, hvor vi desværre er lidt på røven her, fordi Werner, han ser pænt træt ud, og jeg ved ikke, om man skal tage chancen bare at starte med ham, og så bagefter lave nogle udskiftninger, måske i halvlejen allerede eller sådan noget der. Det føler jeg måske er den bedste måde at gøre det på et eller andet sted. Så hvis vi nu... siger, resten holder sig jo egentlig fint nok ud. Vi kunne måske godt, altså man kunne måske godt starte med en Zakaria inden i stedet for en Kovacic eller sådan noget der. Det føler jeg egentlig ikke ville være helt dumt. Og selvfølgelig spare på kræfterne sådan så vidt muligt andre steder. Men ellers så egentlig bare køre sådan mere eller mindre den her holdopstilling her, tænker jeg. Jeg ved ikke lige, hvad der ellers skulle være, man kunne smide ind i hvert fald. Vi kunne i hvert fald nok måske godt lige tage en Mason Mount på bænken i stedet for en Hudson-Odoi. Hvis vi nu gør det i hvert fald, og så som sagt, måske Helland eller lige ser på, når vi gør det, laver en udskiftning med Werner, og måske endda også Havertz op foran, så tror jeg godt, det kan fungere i hvert fald. Men ja, lad os egentlig bare hoppe direkte ind i kampen. Fint spil det her, i hvert fald først og fremmest. Havertz finder Werner, har Zakaria med sig, tager driblingen i stedet for, udenom der må være straffe. Der var simpelthen ikke straffe. Okay. Tager Ziyech med her. Ind mod Jorginho. Rigtig, rigtig fint spil det her faktisk. Og så skal vi vel næsten finde en mand inde på midten der. Får den heldigvis lidt heldig med igen. Ziyech med afslutningen. Og ja, ikke farligt nok. Ej, den kommer simpelthen igennem. Den er hold da kæft. Kommer på tværs der også. Puh, ja. Godt taget af Kepa det der. Ej, hvor er det godt spil det her. Hvor har vi meget plads over til Zakaria. Ind på midten her. Prøv afslutningen der sted der. Lidt heldigt får vi. Nej, vi får den igen der. Nej, hvor er det sygt, vi ikke scorer der. Ej, hvor spiller vi den egentlig godt rundt her. Virkelig, virkelig godt styr på bolden. Så skal der være en mand indover. Det er der også, men deres forspiller når at få en fod på den inden. I forsøger os med hjørnspark her. Kan vi finde en Timo Werner ind foran? Måske. Ej, hvor er det godt spillet det der. Nej, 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 nej. Hvor er det vanvittigt spillet det der af Ziyech. Og det er lige præcis det, vi skal have ham til på den offensive midt der. Og selvfølgelig også lige præcis det, vi har Werner til op foran der. Sindssygt lækker base, vi får scoret her. Lad os lige få den i langsom gengivelse en gang igen. Samler den op. Katten er feltet der. Ziyech. Første gang. Bum. Werner står helt fri inde på midten. Og selvfølgelig skal den bare sparkes ind. Og vi er altså foran 1-0. Og så bliver det altså flyttet til... halvleg her, fin halvleg her, de har godt nok, Villarreal har en kæmpe stor chance, hvor de virkelig skal have scoret, men Kepa, nok som han ikke rigtig formår i virkeligheden, men det mindste gør i spillet her, hey, han redder os faktisk, let's go. Vi skal i hvert fald nu specielt, hvor vi er foran, skal vi have lavet noget udskiftning, og Werner han får sit mål, det er vigtigt, han har gjort sit arbejde, han skal simpelthen have en pause, fordi han skal, hvis vi kommer i finalen, skal han i hvert fald være klar til at kunne spille den finale der, så vi sætter ham altså ind.
Tammy Abraham stiller ind i stedet for Timo Werner, og jeg tror lige så start med holder vi på resten af spillerne. Nå, 72 minutter spillet her, og vi er ved at være godt igennem anden halvleg, og der er ikke rigtig sket noget overhovedet. Vi kørte den stille og roligt rundt. Jeg havde lige en enkelt chance, der kunne være blevet til noget, men vores egen spiller vælger simpelthen at takle mig. Så ja, anyways, vi skal have lavet nogle udskiftninger, og der er vel ikke så meget kommet efter. Jeg tror egentlig bare, vi skifter samtlige spillere ud, som vi kan. Vi sætter James ind, eller jeg siger James, det er fordi jeg er vant til at sige James på grund af Rodriguez, for fuck's sake. Jeg mener Reece James, oh my god. Og så har vi AC ind i stedet for Zuma, og vi smider, jeg tror ikke vi smider Kovacic ind, fordi han er lidt træt i forvejen, så han får ikke den her hvile, han måske har brug for. Mason Mount ind i stedet for Sheik, og så selvfølgelig åbenlyst Pulisic op på angriber i stedet for Havertz. Ej, det er godt spillet det der. Tammy vender rundt en gang. Afslutningen der. Ja, ja, okay. Får en afslutning af sted her. Ikke dårligt. Og der er simpelthen også et minut lagt til. Så ja, jeg tror egentlig bare, at efter hjørnesparket her, bliver der vel mere eller mindre fløjtet af. Lad os se, om vi lige kan få en sidste chance med. Tammy her. Kan jeg godt hit til en bold, skulle jeg til at se. Det kunne han så ikke åbenbart. Og så bliver der vel bare fløjtet af, før der siden, at dommeren lige føler for at gøre det. Der gør han det. Ja, tak. Vinder simpelthen 1-0 her på et mål af Timo Werner. Assisteret af Hakim Ziyech. Rigtig lækkert at se vores to, hvad kan man sige, klasse signings her, som vi ikke har selv lavet, men som vi simpelthen har lavet i virkeligheden. Altså dem, der afgør kampen for os. Og selvfølgelig til stor glæde for os. Igen, det er selvfølgelig bare en preseason tournament, selvfølgelig, men selvfølgelig stadig er det fint at komme så langt som muligt. Og ovenpå det har vi altså lige modtaget et par mails. Først og fremmest er Matt Miaske blevet solgt til Parma, som var, ja, der var vi i sidste episode valgte simpelthen bare at sige ja tak til kun de penge der, og ikke spilleren ved siden af, så ja, yeah, what can you do? Og så har vi altså også fået 3,5 millioner ekstra i transferbudget. Det er alligevel rimelig mange penge, for at vi er gået videre i European International Cup. Der var nogle af jer, der i sidste episode fortalte mig om det her udvikling, man kan gå ind i, hvor man simpelthen kan, man kan egentlig vælge, hvordan spillerne skal trænes, og med det også vælge, om de skal trænes op til at spille en ny position. Og det tænker jeg selvfølgelig er oplagt, specielt for nogle meget specifikke af mine spillere. Jeg tænker blandt andet på Pulisic, hvis vi skal have ham af at spille. Måske en offensiv midt, men ellers i hvert fald nok en angriber, så er han oplagt at få gjort noget ved, kan man sige. Så hvis vi lige finder ham en gang her, Christian Pulisic igen. Hvis vi går ind og kigger her, udviklingsplanen sagde, man skulle gå ind på. Okay, og hvad går det her præcis så ud på simpelthen? Man kan gå ind her, position står der, okay. Wow, man kan simpelthen lave ham, man kan lave ham til en, man kan lave ham til en forspiller, for det er fair. Jeg vil så selvfølgelig op og have ham til en angriber har vi der. Kan man egentlig træne flere positioner på dem? Det burde man egentlig kunne med længden. Det har selvfølgelig nok bare lidt ekstra tid. Men hvis vi tager en angriber her i hvert fald, sætter den til det. Hvad så? Skal vi så vælge hans, det må så være hans træninger? Det forstår jeg faktisk ikke lige helt. Det må være simpelthen være, hvad han skal trænes specifikt i. Jamen, okay, jeg tror bare, vi gør sådan her først og fremmest. Så ser vi lige, hvad der sker i hvert fald. Men Christian Pulisic, som vi kan se, er altså ved at blive trænet op til at blive en angriber, hvilket jeg er kæmpe stor fan af. Så spørger jeg, om der er andre, man skulle gøre det samme ved nu egentlig. Det er egentlig et godt spørgsmål, fordi man kunne godt få Havertz ved, man kunne godt prøve at lave ham om til en angriber også, for den sags skyld. Så hvis vi igen går ind på positionen her en gang, går helt ned i bunden, finder angriber, bum, så har han sat til det også. Hold nu, okay, så skal jeg love for, at der er kommet en masse beskeder i min indbakke lige pludselig. Det er simpelthen fire forskellige bud. Out of nowhere kom de, men okay, fair nok. Først og fremmest har jeg modtaget bud på AC fra Hoffenheim. Jeg har sådan lidt, jeg har ikke rigtig planer om at sælge AC overhovedet faktisk, så det afslår vi pænt stille og roligt. Så har vi et bud på Drinkwater fra Celta Vigo på 3 millioner. Ja tak, altså, at der er overhovedet nogen, der gider have ham, det er fint med mig. Så har vi simpelthen også modtaget et bud på Giroud fra Olympique Marseille. Og jeg har det sådan lidt, ja, ham kan vi sgu ikke godt sælge, fordi lige nu har vi Timo Werner som angriber, og så prøver jeg også på at spille både Havertz og Pulisic op som angriber, og ikke mindst så har jeg selvfølgelig også Tammy Abraham på bænken, så det er bare sådan, det fire angriber, jeg har, og fem med Giroud, og det vil sige, hvis Giroud var blandt de fem angriber, så ville han blive enten fjerde eller femte valg i hvert fald, så jeg har ikke nogen grund til at beholde ham på bænken her, jeg kan lige så godt få ham solgt. Til mig sagde, at det er sådan en fin pris, det giver, så ja, der er ikke så meget at komme efter der. Og så kommer vi altså til den helt store her, N'Golo Kanté, som vi har fået bud på fra Spurs, simpelthen. Og det vælger til, lad mig lige se det igen. Lucas Moura. Og så 11 millioner. Altså, er de fuldstændig vanvittige, eller hvad?
Ellers tak, siger jeg bare. Altså, what? Først og fremmest, jeg kunne aldrig drømme om at sælge Kante. 2. Jeg kunne aldrig drømme om at sælge ham til en rival. 3. Jeg kunne aldrig drømme om at sælge Kante for 11 millioner plus Mora. Are you actually kidding me? Like, det der, det er faktisk komisk. Det er komisk for en, det der tilbud er. Ellers tak. Nej tak. Kom aldrig tilbage igen, please. Og så har vi også lige fået et tilbud på Marcus Alonso her faktisk, som jeg jo egentlig gerne vil prøve at sælge, fordi jeg har lige nu Ben Chilwell på venstrebakken, og så har jeg Emerson sådan, som, hvad hedder det, man siger, reserve, hvis det er, som jeg foretrækker frem for Marcus Alonso. Derfor sætter jeg ham på transferlisten, og hvis Everton er klar til at give næsten 27 mil for ham, ja, så passer det måske egentlig fint. Men nok transfersnak for nu. Vi skal altså bare ind og have spillet vores allerførste finale nogensinde i den her karrieremode her mod Borussia Dortmund. Holdopstillingen den ser således ud her. Vi har Timo Werner og Kai Havertz foran selvfølgelig, som altid. Svig på offensiv midten. Han har Jorginho, Kovacic, Basa og helt bagved dem på den defensive midtbane, der ligger Kante selvfølgelig. I forsvar der har vi Ben Chilwell, Zuma, Silva, Azpilicueta og selvfølgelig så har vi også Kepa på kassen. Så ja, lad os egentlig bare komme direkte i gang med kampen. Og vil du godt spille det der Timo Werner, så har han stukket. Han er lynhurtig. Pitch check, kan ikke følge med ham. Kommer til en 1-1 mod keeperen her. Åh, der skal vi se, hvordan han scorer der fremover. Spiller den rigtig godt rundt her. Dortmund, det er faktisk pisse irriterende. Og ja, okay, wow. Det var så simpelthen første halvleg, der, hold da kæft, det gik stærkt. Jeg vil ikke engang have taget der highlight med, fordi ja, den gik så langt over, men nu kan jeg godt tage den med, fordi der bliver flot til halvleg. Anyways. Wow, lige der så sidst havde de godt nok bare, de kørte den bare rundt sådan her på Borussia Dortmund. Det var faktisk røvkedeligt at spille mod. Jeg kunne ikke gøre noget som helst. Sidste år var jeg kørt den rundt. Røvsygt, men altså igen, okay, fanden, vi gør også i boldudvidelsen. Ja, ja, der, de har haft lige deres eneste afslutning, som var der til allersidst. Der har været sådan en stor chance. Det var også, der havde det med Timo Werner friløberen. Udover det, så har der ikke været noget som helst i den der kamp her. Så det har været en lille smule kedeligt. Sådan er det, vi skal have nogle udskiftninger, og jeg tænker, vi skal have smidt en Zakaria ind, for jeg føler faktisk, jeg kan godt lide at have ham ind. Jeg føler, han gør det godt. Han er lidt bedre på bolden end Jorginho endgame, synes jeg. Så jeg tænker, det er den oplagte at køre med. Ja, det er faktisk en fin aflevering, det der ud til Chilwell. Skal vi lægge den ind på midten igen? Det tænker jeg, vi gør der. Zakaria i dybden til Werner. Øj. Nej, den får han med der, det må han ikke, Jadon Sancho. Chilwell kan slet ikke følge med, hold da op. Indlægget der er farligt, oh my god, den går lige forbi kassen, shit. Frispark til Dortmund her, en rigtig, rigtig farlig position. Spørgsmålet er, hvad de har tænkt sig at gøre. Lægger den af, der kommer først på den. Ej, de får den simpelthen med igen, det er løgn, det må de bare ikke der. Får den med her også, hold nu kæft, hvordan kan de have den hele tiden, Jesus. Jeg ved, om der bliver fløjt af nu, der er trods alt spillet de, har spillet 4 minutter eller sådan noget nu, mand, han fløjter stadig af, der kom den, så okay, fair nok. Wow, 0-0 efter ordinær tid, lige til sidst kom der lige nogle få chancer, men ellers har der virkelig ikke været meget at komme efter, altså det er egentlig Dortmund, der har bolden, der bare kører den rundt hele tiden, som I kan se. Altså, jeg kan ikke engang få fat på bolden, jeg kan ikke engang prøve, fordi hvis jeg gør, så ved jeg, at de bare kører den igennem mit forsvar. Så jeg stiller mig bare tilbage stille og roligt. Hver gang jeg har bolden, så prøver jeg at komme op og skabe en chance, men det er selvfølgelig lidt svært her. Så ja, vi tager simpelthen lige hul på en straffesparkskonkurrence i vores allerførste finale her. Det er altså Timo Werner, der skal sparke det allerførste mod Bürki her. Så kan vi lige få testet vores straffesparksevne også. Sætter den sådan, okay, ja, den gik ind, okay, hey, let's go. Tardis går til bolden her, okay, på medredningen, let's go, jeg var lige bange for, at han ikke reagerede hurtigt nok, får den altså snuppet her, så er det Kai Havertz, der løber til bolden, og her sætter den igen, jeg synes godt nok, wow, er det bare mig, eller straffespark meget anderledes for spark her, end i Ultimate Team, jeg ved ikke, om det er bare mig, Dortmund ligger den her, jeg føler godt nok, det er sådan meget svært at styre den der cirkel der inde i midten, og de sparker aldrig rigtig hen, hvor jeg vil have dem faktisk, men okay, det er så en anden side af sagen, så længe vi scorer, så er det selvfølgelig fint nok, Hakim Ziyech løber til bolden her, og igen, jeg sætter den helt ud i venstre side, men bare den mindste lille ryg på analogpind, så rører den ind i midten. Det synes jeg godt nok er vildt. Okay, vi stopper den igen her med Kepa. Hold nu kæft, det er svært. Okay, nu ved jeg så det til fremover. Jeg skal for alt i verden undgå at komme i straffesparkskonkurrencer i karrieremål her. Fordi prøv at se, jeg sætter den herude, men prøv at se hvordan den der rundcirkel bare sådan flyver bare fra side til side. Jeg ved ikke, er der andre, der har samme problem, så lad mig lige høre det ned i kommentarfeltet. I hvert fald afgørende straffe her. Hummel sætter den stensikkert ind, og vi kan altså afgøre det ved at score her. Det er Thiago Silva, der skal sparke. Okay, alligevel, ved du hvad? Vi går med den. Vi prøver at lave en panenke her. Stiller den bare stille og roligt i midten, og det skulle vi ikke have gjort. Fuck sake. Okay, Reiner løber til bolden her. Kepa står over for ham, og Kepa med redningen. Hvor er det vanvittigt, Kepa. Let's go. Simpelthen, det er mig. Altså, jeg vil sige, okay,
det er nok en blanding af, at jeg ikke er særlig god til at straffespark, men lad mig altså helt lige høre den der cirkel der. Hvis jeg bare bevægede analogpinden det mindste stykke til venstre, så fløj den ud. Så bevægede jeg den en lille smule tilbage, så fløj den ind i midten igen. Jeg synes godt nok, det var vanvittigt det der, men okay, fandt nok, jeg skal ikke complain. Vi vinder. Vi vinder simpelthen faktisk vores allerførste trofæ med klubben indtil videre. Vi kan se, vi står altså frem her og skal til at modtage både medaljer og selvfølgelig også have løftet trofæet, hvilket vi selvfølgelig er sindssygt begejstret over. Og vi kan se, vi har så spillet af vores kaptajn her, tager trofæet i hænderne, og hey, løfter trofæet. Igen det allerførste, og det er selvfølgelig bare en venskabskamp-turnering, så who gives a shit really, men altså hey, det er tanken, der tæller, og det er vigtigt, at vi i hvert fald får vist gode takter fra start af, helt bestemt. Og vi har den altså her, vinder, tillykke Chelsea, 0-0 mod Dortmund, hvor de simpelthen havde 74% boldbesiddelse, og vi vinder så 3-2 på straffesparkskonkurrence, hvor der blev sparket nogle ikke så særlig gode straffespark, faktisk, lad os bare sige det sådan, men altså hey. Og vi kan lige se, at vi har så fået yderligere 4,3 millioner i vores transferbudget, fordi vi har vundet, og selvfølgelig er der også lige bestyrelsen, der ønsker os tillykke med sejren. Vi kan se, at vi har simpelthen en mail her om, at forhandlingerne mellem Sifte til Celta Vigo er brudt sammen. That sucks. Vi har lige et par ekstra mails, vi har modtaget her. Først og fremmest, Marcus Alonso er blevet solgt. Giroud er blevet solgt. Lækkert. Og der er også kommet et bud på Van Ginkel fra Frankfurt. Og igen, skiller sig med så mange spillere som muligt. Van Ginkel, farvel og tak. Og med det, så er der altså også det, vi slutter dagens episode af på. Vi kan se her, vi er i slutningen af juli. Egentlig har vi bare en masse, hvad hedder det, hviledag foran os, blandet ind med lidt træning, hister her selvfølgelig. Og så starter vi op på sæsonen. Jeg mener, jeg kan se det igen lige hurtigt i kalenderen her engang, hvis vi går derind, så kan vi altså se, at vi i næste måned mod Manchester United har vores allerførste ligakamp, og selvfølgelig igen starter mod Manchester United, det skal nok blive vildt, og så har vi allerede City også to runder efter, det går nok vildt, men ja igen, der er lige nogle dage op til det, så det vil vi selvfølgelig bruge lidt tid på at få trænet op mod kampen, kan man sige. Men ja, som sagt, så var det altså det for den her episode her, og så er der altså heller ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I har nydt den her video, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe, se mere. Og vi ses.